Velkommen til alle sammen. I dag, der lander vi lige inden for det lunefulde, kølige vinterområde, hvor vi skal bygge snemænd i dag. Vi skal simpelthen ikke skyde folk. Make love, not war, det er mottoet for i dag, for vi skal hygge os, komme i lidt vinterstemning og bygge snemænd i stedet for at skyde hovedet af folk. Så det skal nok blive voldsomt hyggeligt. Det kan jeg garantere allerede nu. Og du sidder måske og tænker, bliver det ikke lidt kedeligt, hvis ikke man må skyde de andre deltagere? Og nej, det kan jeg understrege, det gør det ikke, for vi skal rigtig hygge os med at bygge snemænd. Der er jo som sagt masser af sne på den nye opdaterede kort i sæson 5, vintersæsonen. Og det skal vi da selvfølgelig udnytte til fulde ved at bygge snemænd. Og det lader til, at vi har fundet en, som gerne vil bygge snemænd med os. Jeg kan i hvert fald høre en, der træder varsomt udenfor. Det glæder vi os absolut til. Lad os se. Jo, der er dog ikke noget sne i området. Derfor bliver vi nok nødt til at bruge noget andet at bygge snemænd med. Som for eksempel hans hjernemasse. Stille og roligt. Så nu har vi fået lidt hjernemasse, som vi kan bygge lidt snemænd med her. Og jeg vil sige, at det køler da i hvert fald mit kolde hjerte. Lad os se, om vi kan få bygget nogle flere snemænd. Vi befinder os jo stadig i det smukke, snefyldte terræn. Men vi bevæger os også så småt ud på grønt område, hvilket altså vil sige, at der ikke er så meget sne tilbage at bruge. Og derfor skal vi bruge noget andet til at lave snemænd. Nemlig hjernemasse. Og så blev den snemand også bygget. Sikke vi julehygger. Og jeg vil sige, at det køler mit smukke vinterhjerte at se denne udvikling. Og lad os da lige tage et kig hen til pejsen. Vi kan lune os, imens julestemningen bimler og bamler derudad. Ja. Jeg ved ikke med jer, men jeg er virkelig i stemning til at bygge endnu en snemand. Det ser ud som om, at vi har fundet en frivillig, som også gerne vil bygge. Problemet er så bare, at... Jamen goddag, dig som gerne vil bygge snemand. Nej, og en tredje, som også gerne vil bygge snemand. Det glæder mig. Mad. Nej, se, som de bygge kan. Se, som de bygge kan, de små børn, der leger i sneen. Og jeg kan da fortælle straks, at jeg vil hellere end gerne bidrage til denne smukke leg i sneen. Jamen goddag, min ven. Hvad siger du til et snelej? Sikke du bygge kan. Det var en sand fornøjelse at bygge snemænd med dig, min dreng. Og jeg tror, det er vist roligt, vi kan tage et klik over til pejsen. Nu ser det hyggeligt ud. Og jeg ved ikke med jer, men jeg har lyst til at bygge snemænd. Sikke en bandit, der kører rundt på hans snescooter i landskabet. Hey, som de dog lege kan i sneen. Lad os tage en snekaret op i landskabet, så det rigtig kan hygge os. Åh gud. Hvad laver han dog dernede?
Jeg troede bare, vi skulle bygge snemænd. Men nu danser han rundt på jorden, som en anden harmis. Ja, det synes jeg er yderst sjovt. Kom her, løg, min ven. Så røg den gode julestemning. Sikke mange små drillenisser, der lander i det der område. Og hvad har vi at køre godt med? En lille julepistol. En lidt større riffel, som virkelig kan få skudt noget sne afsted. Åh, min ven. Se som vi bygge kan. Undskyld, men må jeg låne lidt hjernemasse til at bygge en snemand? Tak skal de have. 3 headshots. Jeg er mad. What the fuck? Hvad laver de derovre, min fine vand? Altså, hvad? Jeg har gjort nas. For helvede. Hvad laver du dog? Uff, 123. Nu synes jeg nok, at vi er blevet dræbt lige mange gange. Lige mange gange. Forsøger jeg at sige. Jeg tror, hvis vi skal have glimt på pejsen. For at komme i lidt bedre stemning. Ej, hvor den lyder. Hvor det smukt. Nu tror jeg, vi kommer til at have et meget bedre spil. Der er ingen match. Oh, det havde de da ikke behøvet. Mange tak. Jeg kan mærke, at pejsen drastisk forbedrer mit spil. Jamen gud, som de slås af de små børn. Thank you.
Hvad søren en spild op med jer? Hans HP kan ikke have været mad. Okay, det var egentlig mad. Okay. Glædelig jul.